Løb med din læge, det er et projekt, vi har startet i samarbejde med Hjerteforeningen, hvor frivillige læger og medicinstuderende, de ligesom skaber nogle rammer for, at hjertepatienter og deres pårørende kan komme ud og få en tryg start på motion. Det, der gør, at det kan være svært for en hjertepatient at komme i gang med motion efter hjertesygdom, det er, at man lige pludselig har mærket på sin egen krop nogle smerter. Det kan være smerter eller symptomer som svær åndenød efter en akut hjertesygdom. Og det kan godt sætte noget angst i kroppen til, at det er svært at komme i gang igen. Når vi er ude at gå, er det en tryghed, at der er en med. Jeg går ikke alene, og jeg føler også, at lægen får indblik i mit tilfælde i forhold til, at når man taler med sin egen læge, hospitalet, så er der altid noget, der skal hurtigst overstås, og så får jeg ikke sagt de ting, jeg egentlig har lyst til at spørge om. Jeg tror, det gælder for alle, at hvis man er nogen, der gør noget samlet, så er det nemmere at komme afsted til noget. Og det tror jeg i høj grad gælder også for dem, der deltager på de her motionshold i Hjerteforeningen. Det er, at hvis man er flere, og man kan gå en tur, og man kan få snakket om alt muligt forskelligt, så er det noget nemmere at få tilbagelagt de 5 kilometer. Man mærker, hvor meget det betyder, at man har den der daglige gåtur, og får fjernet angsten for, at det gør ikke noget. Du må godt anstrenge dig en lille smule. Og skulle det endelig være, så er lægen lige i nærheden.